Ordentligt fedt. Hold din kæft, mand. Er jo din fucking retarderede unge, mand. Ja, det tager man. Jeg sværger på Habib, du døde, Olle, dit fede svin. Er jo din mor er dødsmin, mand. Ja, mand. Fuck, jeg er i prostitueret, mand. Jeg har fundet Diego, det er ham der. Ja, mand. Du har fundet mig, mand. Bold og sæt i røven, mand. Jeg skal nok også finde dig. dig. Jeg fandt din mor i en plastikpose. Okay. Hvorhen, mand? Hvorhen? Jeg fandt hende i havn. Ej, skraldespanden nu i gaderen. Ja, mand. Og så spurgte det sikkert om hun kunne, om I kunne få lidt på den dumme. Ja, og så sagde I hun får ikke en skid, mand. så døde hun. Hallo, har I nogensinde prøvet at få lidt fisse, mand? Nej, det er du i hvert fald ikke. Jo, det tror jeg nok, jeg har, mand. Diego, er du jomfru? Mand, du er jomfru. Jeg er fandme ikke jomfru, mand. Fuck ja, mand. Han lyder bare som jeg er på 11. Han siger på en gang, han ved, hvad det betyder. Hvad betyder det, Diego? Og hvad er jomfru? Jeg tror, det er et stjernetegn. Og hvad er jomfru? Ja. Det vil sige, at man ikke har knaldet endnu, mand. Men det har I jo selvfølgelig ikke, mand. Og det har du. Ja, mand. Fuck ja, mand. Selvfølgelig har han det. Ja, mand. Har du, mand? Ja, med sin mor. Men en svensk fed kælling eller et eller andet. Alexander, prøv lige. Det har jeg ikke. Hallo, mand. Det er for et bøssenavn. Ja, mand. Bror, Jeg kan ikke en skid på noget. Jeg har ikke nogen bror, mand. Det er fucking... Jeg sværger, at du døde i morgen. Habib kommer efter dig. Han leder på kortet, hvor du bor. Så han kommer efter. Hallo, Habib kommer efter dig, mand. Så hold din kæft. Så hold din kæft. Jeg ved hvad med, at du er blevet smadret, mand. En eller anden dag, men du gider bare ikke at sige. Ja, jeg vil ved med, at du er tyk. Ja,